Danmarks historie 750 til år 2000 og videre. Vikingetiden 750 til 1035. I vikingetiden blev Danmark samlet under en konge, og magten i landet begyndte at blive centraliseret. Det var også i denne periode, at den kristne danske kirke blev grundlagt. Kongemagt og kirken, middelalderen 1035 til 1520. I middelalderen kæmpede kongen, kirken og adelen ofte om magten. Kongemagt og kirke blev dog med tiden tæt forbundet. Derudover var middelalderen en periode præget af vigtige nyskabelser som Jyskelov og stænderforsamlinger. Danmark bliver protestantisk, reformationen 1520 til 1536. Med reformationen i 1536 blev protestantismen indført i Danmark. Det betød samtidig at kongens magt blev meget større. Kirken blev en statskirke underlagt kongen i stedet for paven, og kongen overtog kirkens gods. Nu var det kun kongen der kunne udnævne de kirkelige embedsmænd, Christian den 4. bygherre og krigsfører. Renæssancen 1536-1660. Christian 4. var en visionær og ambitiøs konge, der også beundrede det smukke i et kunst og arkitektur. For Danmark var renaissancen dog også en epoke præget af tabte krige og landområder. Selvom Danmark under Christian 4. tabte mange krige, er han gået over i historien som en af landets mest betydningsfulde konger. Enevælden indføres og adelen svækkes. 1660-1690 Fra 1660 blev kongemagten gjort arvelig. I 1661 blev enevælden indført som styreform. Kongen kunne derefter frit ansætte embedsmænd, indføre love og opkræve skatter. Grundlaget for kongens nye magt blev kongeloven fra 1665. Enevælden varede helt frem til 1848, oplysningstiden 1690-1780. Den europæiske oplysningstid var præget af idealer om fornuft og frihed til den enkelte. Ideerne blev også udbredt i Danmark fra midten af 1700-tallet. Kongens livlæge, Johan Friedrich Struensee forsøgte at omsætte ideerne til praktisk politik. Selvom Struensees indflydelse kun varede kort, fik både hans og oplysningstidens idéer stor betydning for det danske samfund. En national følelse vokser frem anden halvdel af 1700-tallet. I slutningen af 1700-tallet blev det vigtigt at føle sig dansk, når man boede inden for det danske riges grænser. Også sproget fik en stor betydning for den begyndende følelse af national identitet. Landboreformerne 1780-1800. Landbrugreformerne har spillet en stor rolle i udviklingen af både det danske landbrug og det danske samfund. I løbet af 1800-tallet udviklede landbruget sig fra et middelalderligt system med festebønder til et mere moderne landbrug med selvejende bønder. Udviklingen foregik i store dele af Europa i tiden fra omkring 1750. I Danmark førte den blandt andet til, at stavnsbåndet gradvist blev ophævet fra 1788. Englands krige og statsbankerot. 1800-1814. Gennem det meste af 1700-tallet var der fred i Danmark, som holdt sig neutralt i krigene i Europa. Danmark blev dog indblandet i Napoleonskrigene, som fulgte efter den franske revolution i slutningen af 1700-tallet. Et militært nederlag i 1807 kastede Danmark ud i store økonomiske problemer, og landet endte med at gå bankerot. Krigene i perioden kaldes i Danmark for Englandskrigene, fordi Danmark blev allieret med Frankrig i krigen mod England. Danmarks vej til demokratiet 1814-1850 i 1800-tallet blev Danmark påvirket af de demokratiske og nationale strømninger, som blandt andet udsprang af den franske revolution i 1789. De demokratiske ideer kom for eksempel til udtryk ved, at der blev oprettet stænderforsamlinger, der gradvist øgede den politiske bevidsthed i befolkningen. I midten af 1800-tallet lykkedes det på fredelig vis, at afskaffe enevælden og indføre en fri forfatning i kongeriget. Denne proces havde i flere andre europæiske lande krævet blodige revolutioner. De Slesvigske Krige 1848-1864 i første halvdel af 1800-tallet voksede nationalbevidstheden i Danmark, og det samme gjorde modsætningsforholdet mellem dansk og tysk sindet det udløste i 1848 til 1850 en borgerkrig mellem kongeriget Danmark og tysksindede oprører i hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Danmark vandt krigen, men problemet var ikke løst. I 1864 udløste de nationale spændinger igen en krig. Denne gang vandt tyskerne, og Danmark mistede både Slesvig og Holsten. Industrialiseringen og nye politiske bevægelser 1864-1900. Sidste halvdel af 1800-tallet var præget af en omfattende modernisering af det danske samfund efter de store politiske ændringer i 1848-49. Der kom gang i en industriel udvikling, velstanden steg, og nye politiske reformer skulle sikre en mere fri økonomi. Tiden omkring 1. verdenskrig, 1900-1920. Det danske samfund var politisk indadvendt i årtierne efter Danmarks nederlag i den anden Slesvigske krig i 1864. Mange anså tabet af hertugdømmerne for en national tragedie, som Danmark ville have svært ved at overvinde. Indenrigspolitisk opstod der en markant konflikt mellem Godsejerpartiet Højre og Bundepartiet Venstre. Socialreformer og politisk samarbejde mellem 1918-1939. Perioden mellem de to verdenskrige var præget af krise og politisk uro, både i Danmark og resten af verden. I Europa stod opgøret mellem demokrati og diktatur. I 1930 var verden i økonomisk krise, og også i Danmark voksede arbejdsløsheden. Det udløste mange konflikter på arbejdsmarkedet og gav Socialdemokratiet stor opbakning. Antidemokratiske ideologier slog aldrig for alvor igennem i Danmark. Det store flertal af de danske vælgere blev ved med at stemme på de gamle partier, både før og under 2. verdenskrig. Danmark bliver besat af Tyskland 2. verdenskrig 1939-1945. 2. verdenskrig brød ud i september 1939, da Tyskland angreb Polen. Danmark blev besat af Tyskland i 1940 og var besat indtil 1945. Tyskland krævede, at Danmark samarbejdede med den tyske besættelsesmagt. Under krigen voksede en dansk modstandsbevægelse frem. Efter krigstiden 1945-1972. Danmark ændrede sig meget i tiden efter 2. verdenskrig. Danmark var med til at skrive under, da FN blev stiftet i 1945 og blev medlem af NATO i 1949. Også indrigspolitisk bød efterkrigstiden på store forandringer, ikke mindst på grund af den hastigt voksende økonomiske velstand. Danskerne havde flere penge mellem hænderne end nogensinde før. Danmark i Europa 1972-1990 Danmark blev i 1973 medlem af det europæiske fællesskab EF, der var forløberen for det nuværende EU. I begyndelsen af 1970'erne blev Danmark, efter mange år med god økonomi og vækst, ligesom mange andre lande, ramt af krise. 1970'erne og 1980'erne blev en ganske dramatisk politisk periode for Danmark med økonomisk nedgang, et brud med de traditionelle politiske partier og afslutningen på den kolde krig. Begyndende økonomisk opsving 1990. 1990'erne blev et årti med økonomisk fremgang i Danmark og store politiske forandringer i Europa. Berlinmuren og jerntæppet faldt, men nye krige og konflikter brød ud i Irak og det tidligere Jugoslavien. EF udvidede det politiske samarbejde og blev omdøbt til den europæiske union, EU, i 1992. Men danskerne tog kun tøvende det nye EU til sig. Problemer med at integrere flygtninge og indvandrere i samfundet optog stadig flere. Danmark i det globale samfund år 2000 og videre. Danmarks entré i det 21. århundrede har stået i globaliseringens Mange arbejdspladser i industrien er flyttet til udlandet, men der er også opstået nye muligheder og markeder. Terrorisme og kampen imod den har præget det internationale samfund, hvor Danmark spiller en ny rolle. I 2008 udløstes en alvorlig finanskrise i USA, Europa og herunder Danmark.